Er der forskellige creative tænkninger nu? Fordi jeg var inde i en lige før, og det var en helt anden sådan hop der var. Men jeg går ud fra, at den her, det er stadig den der klamme en, var der sådan her. Ja, den er jeg så ikke glad for. Det der skrin der, det er altså creepy. Ja, det hjemmesøger mig i nat, det der. Det, nej tak. Jeg er nødt til at gå op igen. Fordi så, det er dumt, jeg bryder mig ikke om det. Nå. Men der er åbenbart forskellige hops. Så er der, man har lavet den her, det her Sway. Der var egentlig en før, der hed, Blue Drive, tror jeg, han var lavet den. Ja. Men jeg tænker, vi skal gerne med noget creative igen. Det er lang tid siden. Og vi skal prøve det her Deathrun, der hedder Creative Minds Deathrun. Og det var faktisk det første Deathrun, jeg prøvede i chapter 2. Og det er langt siden, jeg prøvede sådan generelt Deathruns. Så vi håber, at jeg kan finde ud af det her. Nogen vil se. Hvis jeg har lyst til at se mere crazy i fremtiden, så må I gerne smide et lille like og abonnere på kanalen. Og så må I selvfølgelig også bruge min kode i itemshoppen, hvis I har lyst til det. Det er et kæmpe stor pris på. Yes. Nå, lad os se her. Starting game. Let's get it. Og jeg håber bare, at... Hvad er det her? Pinball. Hvad så man kan se? Eller hvad? Det går jeg ud fra den brand til. Okay. Jamen, vi går bare i gang her. Og så er det ham der, der lavede den her bane, går ud fra. I don't know. Stille og roligt trap bait, skulle jeg sige. Nej, okay, super. Så er der døde. Det gør der. Der er en timer. Sådan der. Og det er checkpoint det her. Okay, super. Stille og roligt trap bait. Og... jeg tænkte lige, jeg fejler allerede. Og så kan man skip neo jumps, hvis man... så dårligt som jeg er. Oh my god. Okay, det er langt nærmere. Rigtig langt nærmere at spille Deathrun. Så er det sagt. Sådan der. Og... jeg hopper der med det. Hvad er det? Okay. Ja. Ja, det går, jeg skal gøre det. Ja, super is. Yeah. Nej. Oh my god, jeg er dårlig. Sådan der. Shit. Så skal jeg løbe her, eller hvad? Shit. Don't mind me. Okay, så er den anden, der lavede det her. Der skal jeg... Ej, du er tæt på first try faktisk. Ja, man skal ramme det der input meget godt. Det kan jeg ikke huske timing på helt præcis. Der we... nej, heller ikke. Der. There we go. Og... de ser farligt ud dem her. Man skal op her. Ja. Og... det sværeste hop, jeg nogensinde har lavet. Ved du hvad? Vil I se, hvad det er? Okay, jeg kan godt lide, at der, når det er nogle svære ting, som folk sørger ved, så er der mulighed for at skip. Nå, shit. Det er ikke, den er ikke der ved den. Og det er checkpoint. Se, det er selvfølgelig lidt, det gør det lidt sværere, det indrømmer det gerne. Og... nej, det... oh my god, hvor dårlig. Ej, det bliver ikke nemt. Yeet. Og yes. Så er vi heroppe igen. Og ikke faldet her. Nej. Stille og roligt her. Og så her. Okay. Man skal nok hoppe for at så få noget momentum. Og så time den helt præcis. Ja, jeg kan ikke rigtig finde ud af... det kunne godt være, det sådan noget stil, jeg skulle gøre. Så bare lidt længere ind mod væggen. Jeg tror simpelthen lige, at jeg laver et, sådan nok et langt klip her. Indtil jeg engang får... forklaret den her. Super. Ja, jeg tror altså, jeg er nødt til, at skippe den her. Så var et checkpoint. Men det er, man skal til at klare alt det andet der. Okay, okay, det er simpelthen bare lige her. Ah, det er ikke nemt. Okay, J-Dubs. Okay. Oh shit, okay, så skiftede den. Det var... Ja, der mistede jeg mit speed. Det var jeg ikke klar på. Og her skal jeg så ramme. Der kan godt være, jeg fejlede det andet, men den der, den first try, er simpelthen. Okay. Med. Nå, der er træstammer. Og der. Og så er vi her. Skal derover. Ui, jeg troede, jeg fejlede. Fiskefødder 76. Super. Åh, shit. Og... Okay. Man skal ikke bare holde i bund. Sådan skulle man heller ikke gøre. Det er jeg har faktisk set det nu. Jeg er lavet 96. Kønne 96. Det er sådan... Det er det tal, jeg altid bruger efter mit navn, fordi kønne som regel er optaget. Jeg forstod helt, hvad der skete det. Og... Skal man herind? Ah... Hvor er jeg? Okay. Fuck are you? Okay, så skal man rundt om her. Ah... Og... Den breder sig med en impuls. Åh. Det går ud fra. Den springer for hurtigt. Ah, der synes jeg altså lidt, at jeg skulle være ramt. Nå. Oh shit. Hey! Sådan kunne man jo gøre. Mm. Yeet. Og så skal jeg hvad? What the heck? Okay. Oh my god. Så man skal neo-jump med dæk. Oh my god, det er ikke nemt. Oh shit. Oh my god. Og så skal jeg herover. Oh my god. Okay, jeg kan godt. Jeg kan godt. Ej, jeg stopper op. Hvad laver jeg? Hvorfor går jeg bare... Hvorfor trykker jeg den mod sådan bare? Oh my god. Yes! Checkpoint, please. Checkpoint. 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 Hallo, har jeg fået et... Jeg har ikke fået et checkpoint, har jeg? Okay, hvordan fungerer de her? Checkpoint, okay. Ved du hvad? Jeg skal ikke bruge omlykken til noget. Og et level skip. Babomat, shit, okay. Åh, oh, fuck. Hvordan bruger man hovedet den der? Den der. Ja. Kan jeg blive med at være den her? Ved man det? Det satser på, man ikke skal. Jeg tager den her vej. Jeg tænkte den der barriere, der på den anden side af døren, som ville nogle sving. Åh, jeg er en idiot. Okay. 69. Wow. Yeah. Man kan ikke is på, når man... Okay. Oh. Og man kan ikke is på, så man skal væk fra den, og så skal man is på igen. Og lige på den igen. Nemt, I guess. Og herfra nu kan vi stadig ikke. Hmm. Og så går vi her. Og så kan man godt komme... Okay, okay, jeg forstår den. Jeg forstår den. Jeg forstår den. Sneaky. Wait a minute. Har jeg tabt nu? Nej. Ja. Jeg går ud fra, at jeg skal væk fra den her. Eller hvad? Jeg vil gerne være den der. Jeg går ud fra, at man ikke skal bruge den her. Okay. Impulser her. Så skal vi derop. Og lande på hvad? Ingenting. Oh shit, en trap tunnel. Langt ned på det. Det kan jeg godt, det her. I can do this. Yes. Og... Der er mål. Og ingenting, der kan ødelægge mig her. Checkpoint. Nice. Altså indtil videre, jeg synes det er mega fedt map. Ud af lige at skippe den der ene der, det ved jeg godt. Det her, her. Ja. Yeah. Og så er der en impuls, og så skal jeg i den der, og så herover. Ja. Med det klipper, og så skal jeg op her. Ja. Op til regnbuen. Oha. Nej. Dang it. Okay, så her. Nu skal jeg impulse derop. Okay. Så løb, hop, løb, hop. Yes, og impuls op her. Nej. Jeg er en idiot. Jeg er en kæmpe idiot. Yes, super. Jeg var oprindeligt gået i gang med et andet map, der hed Low IQ Death Run. Og jeg er overbevist om, at mappet var i stykker. Nu begynder jeg at blive lidt i tvivl om det, bare fordi jeg er virkelig, virkelig dum. Oh my god. Oh my god, det er svært at klatre på skyer. Det er hop, det er svært. It's very hard. Det her lille update, siden sidst jeg kiggede. 81. 80. Min nye frisyr hjælper ikke. Efter en flot, hva'? I'm so beautiful. And I can do this. Det kunne godt være, at jeg lige skulle spraye her egentlig også, så jeg lige bedre kan se de der hvide kanter der. Ja, du sagde umiddelbart ikke. hopper for tidligt på nummer 2. Jeg skal lige tage det stille og roligt. Yes. Åh, yes. Så skal vi bare lige ikke ramme mærkeligt med den her. Åh, kunne jeg bare gøre det første gang. Og ikke dræber her, tak. Old Viking. Ikke dræber. Jeg har fundet en nøgle. Okay. Super. Jeg kan bare ikke finde noget hop i dag. Ah, jeg skal sikkert derop. Au, what? Kan man ikke stå på den der? Skam. Man kan også stå på den der. Man kan tænde og slukke. Men jeg skal jo videre op. Den er meget mærkelig at stå på den der. Den er meget lille. Mega. 94. 95. Okay, nu skal jeg også tage mig sammen. Nu jeg rusher igennem det hele. Man kan godt stå på dem. Okay, det føles bare rigtig mærkeligt. Ja. Hvor fuck er den nøgle hen? Oh my god. Derovre, I guess. Ikke faldet ned. Okay. Det er nøglen. Okay, hvad er det så derinde? Okay, så det må jeg ikke vide. Gate. Open. Very nice. Hvad? Er jeg færdig? Nej, jeg er ikke færdig, vel? Jo, det tror jeg da måske er egentlig. Eller hvad? Kan der komme et level mere? For det første level ser sådan her ud. Nummer 2, det var det med impulsen til den der. Ja, det står, hvem der har lavet alle mapsene. Okay. Jeg tror måske, jeg er done. Hvorfor er der den ind til speedrunner så? Ja, det, når det er sådan, de kan få deres tid hurtigere, tror jeg. Jeg håber ikke, jeg dør, hvis jeg er heroppe. Okay, vi er færdige. Og så GG der. Ja, okay, jeg går ud fra, at det andet, det var fordi, hvis man var en speedrunner, så så ens tid, den ligesom stoppede hurtigere. Går jeg ud fra, hvad er det her i? Kan jeg blive en lama? Pis. Er der noget hemmeligt her? Man lige... Nej, det er seksen ud. Jeg tror faktisk, det var det. Og det var faktisk et ret godt map. Jeg kan godt lide, at det lige de deres 2 steder, de godt kunne se, det var lidt svært, at der var en skip-knap, kan man sige det? Knap var det jo egentlig ikke engang, det var sådan en rift. Fordi det der, hvor man skulle hoppe ned og lave det der mærkelige hop, det kom jeg ikke til at klare forløbig. Og så var der et andet, den klarede jeg så, hvilket jeg så fint tilfreds med. Spørgsmålet er, har jeg over eller 100 døde? Faktisk næsten det samme som det level er i. Lige en mere. Det er lidt uheldigt. Nå. Det er ikke udkendt. Jeg ved godt, hvis jeg blev med at gå efter den der med fejlet på så mange gange til at starte med, så havde jeg selvfølgelig fået flere døde end det her. Men det er lige meget. Jeg er godt tilfreds, og jeg vidste, jeg kom til at sidde fast der længe, så jeg er glad for, at jeg valgte at skip det level. Det er jeg faktisk ret glad for. Yes. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis I godt kunne lide det her map, og Creative generelt, så smid et like og subscribe gerne på kanalen. Og så ses vi egentlig bare næste gang. Hej hej!